Hvor, mange millioner har Helle rejst for? Det har vi aldrig hørt om. Søs, hvor går de vælgerne hen, når de forlader Venstre? Jeg ved jeg vil ikke, om vi lige kan se det igen. Det, det er faktisk i studie her ovenpå, hvor vi sidder lige nu. Øh, og jeg ved ikke, om man tør til fingeren der sidder ikke sådan en, for, håber jeg, og øh, maskine her, eller sådan en forærlig band. Tryk mig lige i hånden. Øh, men vi fik konstateret, at du er i hvert fald til, til stød humor, ikke, Oliver? Jo. Det er perfekt. Så kan vi snilt gå videre.